og jeg kører også Special Saloon Cars i en Supra her, Mark 4, hvor vi har bygget single turbo på i stedet for twin turbo. Og vi har lavet noget bodywork på den og noget større bremser, som I kan se, med skærmkanter og bredere hjul og de store bremser. Ja, vi prøver at kigge på bremser. Det er så lavet med 6-portet Alcon kaliber og 380 mm bremser skiver. Så de kan holde i flere sæsoner. Det er kun bremseklodser, det tager. Så det er super godt. Hvad med motoren? Standard Supra motor, men hvor vi så har bygget om med single turbo, en T4 turbo fra turbomotor.dk. Og så er det med 6 ekstra dyser for at give noget mere brændstof. Og så kører vi med 1,4 bars ladetryk, og så laver han de her små 500 heste. Ja. Hvad har vi herinde? Jamen, der har vi en meget simpel kabine. Alt er ryddet for at gøre den så let som muligt. Der er lavet pedalbokser nede, hvor det hele er flyttet ned i bunden, hvor vi for at føreren kan komme til at sidde rigtig godt. Langt tilbage af det hele, så er man nødt til at flytte pedaler det hele med tilbage for at få vægten bagud. Og instrumentbrættet det hele taget ud rent vægtmæssigt om at gøre. Så har vi håndbremse, som vi har sat i nu her, når vi skal til drift. Til baneløb bruger vi den ikke rigtigt, men i nødstilfælde er den rar her alligevel. Har jeg prøvet den et par gange. Så har vi vores lille ladetryksur derovre, som vi bruger, når vi kører kontrol på wastegaten for at se, hvor meget den lader. Og ellers ja, er der ingenting.